Drømmer du om smukke og fyldige øjenbryn? Fuldend dit look med brow extender? Hundredvis af organiske mikrohår tilføjer øjeblikkeligt volumen til din øjenbryn og giver dit ansigt karakter. Påfør brow extender igen for et mere markeret og intenst udtryk. Få smukke bryn let og naturligt med brow extender fra Divaderm.